Den nye 3D-lampe 2.0 udkommer den 30. på en stream. Sidste gang blev den udsolgt med det samme, så skynd dig. Det her er et land fyldt med bosser. Og det her, det er Boss Hunter. Og hvis vi snakker med ham, så siger han, landet Yxil bestod engang af 5 riger, der alle levede i fred med hinanden. Men for 200 år siden kom bosserne hertil. De overtog alle områderne og dræbte de fleste af os. De overlevende bor nu dybt under jorden og frygter for at komme op til overfladen igen. Nogensinde. Min familie er alle døde, og jeg har i over 50 år nu jagtet disse væsner. Men de er stærke. Jeg ved, hvor de holder til, men har aldrig kunne komme tæt nok på til at dræbe en. Du er vores sidste håb for at få vores 5 riger tilbage. Og sådan starter første episode af mit eventyr med Boss Hunter for at få Yxil tilbage til de 5 riger, som det engang var. Jeg så en kiste og tænkte, der må være et eller andet godt i den. Og det var der også. Der var en hel masse gear. Jeg tog alt gearet på og bevægede mig ud på eventyr. Det varede ikke lang tid, før jeg fandt min første kriger, og allerede der var Boss Hunter klar til at dræbe. Man kunne se, at han var trænet, men jeg mødte flere. De kom over det hele, og jeg vidste ikke, om det var spioner fra bosser, eller om de var en del af os, men de virkede sure, så vi blev nødt til at dræbe dem. Boss Hunter forsikrede mig også om, at han aldrig havde set sådan nogen før, og derfor måtte de under alle omstændigheder ikke slippe væk. Men jeg vidste ikke, hvilken vej vi skulle. Så jeg spurgte Boss Hunter til råds. Og han sagde, den første boss holder til i Plains Biomet, også engang kaldet Jonheim, vi skal sydpå. Men da kom der endnu en kriger op til os, og da vi havde gjort det af med ham, begav vi os ud på eventyr. Og jeg var ret sikker på, at vi skulle herned for at finde den første boss. På vejen fik vi også noget mad, bare så vi var sikre på at kunne holde det hele ud. Men før vi kunne komme ind i Plains Biomet, skulle vi forbi en skov med tæt voksende træer, som var meget høje. Og allerede der så vi vores første udfordring. Det var et kæmpe træ. Jeg startede med at gå ind og lave det første slag. Boss Hunter fulgte op med en masse skade. Han var fanget ind i den tornebusk, så han kunne ikke komme ud. Han tog en masse skade, og efter at slå på ham en hel masse gange, der døde han og droppede noget træ. Det var ikke det sværeste, men der stod der endnu en, og jeg kunne se flere ud over det hele. Vi fik dræbt den næste. Jeg mistede noget liv og blev nødt til at spise mad. Vi skulle gemme på maden, fordi vi var ikke sikre på, om vi ville nogensinde komme tilbage til et sted, hvor vi kunne få mad igen. Vi fik dog en masse træ, som vi tænkte var en god ting, som vi kunne bruge senere på vores rejse. Og vi begav os stille og roligt længere og længere ind i skoven. Men man skal altid kigge sig rundt, fordi der stod det tredje træ og ventede på os. Heldigvis havde den ikke en chance, fordi nu kendte vi træernes svaghed. Og vi blev omringet. Selv midt ind i skoven var der snigskytter, som prøvede at dræbe os. Udover selve skovens monstre. Og den ene af dem tog endda mit våben. Jeg vidste ikke, om det her overhovedet var nogen god idé. Men jeg blev nødt til at fortsætte længere ind i skoven. Fordi vi blev nødt til at få Yxil tilbage til det gamle stadie. Og jo længere ind i skoven vi kom, jo mærkeligere blev monstrene. Jeg vil kategorisere det her monster som en blanding mellem et træ og en ork. Og dens hoved var meget mærkeligt, men de var heldigvis ikke så svære at dræbe endnu, hvilket var godt for os. For jeg tror, at det vil blive rigtig svært, jo tættere vi kommer på bosserne. Jeg fik 2 spitterfang, og dem tror jeg ikke, jeg har lyst til at bære rundt med mig. Jeg kunne komme til at stikke mig på dem eller et eller andet, og jeg skal nødig blive syg eller ikke kunne være med mere. Og efter at have kæmpet os ud af skoven endelig, så vi op på et bjerg en hel masse dyr, der lignede en form for dinosaurer. Og jeg var ikke sikker på, om vi ville tage den kamp op. Derudover kom der også normale monstre, som vi skulle forholde os til. Og det kunne vi altså simpelthen bare ikke lade stoppe os. Heldigvis så det ud som om, at Boss Hunter havde fundet en måde, der gjorde, at han ikke blev sur på monstrene. Hvilket var virkelig godt, så var det bare mig, der var et problem. Nu stod vi så tæt på et andet monster. Og det angreb os ikke. Jeg tror, at vi er gode venner med det, men jeg er stadig ikke helt sikker. Der var også en plante, der lignede en kødædende plante. Og jeg var lidt bange for, om den ville dræbe os. Men hvis den ikke gjorde noget, så gør jeg ikke noget mod den. Jo færre fjender vi kan have i alt det her, jo bedre er det. Der var mange fascinerende dyr, men vi har simpelthen ikke tid til at stoppe op og kigge på alle de dyr hele tiden. For vi skal dræbe en boss. Og endelig fandt jeg nogle får. Vi skal have lavet en seng. Fordi de her monstre skal ikke være en del af den bosskamp, vi skal kæmpe. Vi skal gøre det i fred og ro. Så jeg prøvede at se, om jeg kunne få craftet en seng hurtigt, uden nogen monster dræbte mig. Og det skete. Problemet var bare,
at vi aldrig ville kunne komme langt nok væk fra monstre til at jeg kunne sove. Men så fandt jeg en sten, jeg kunne ligge på. Det var ikke behageligt, men endelig blev det næste dag. Og næste dag blev jeg vækket til beskeden om, at der var en boss tæt på. Vi fik en basilisk bar op i toppen, og det kan kun betyde én ting, at bossen er meget tæt på. Jeg kiggede mig rundt omkring, kunne ikke se nogen boss lige nu, men jeg var bange for, at den ville kunne komme hvert sekund. Jeg stillede mig op på en sten for at spejde ud over, men jeg kunne stadigvæk ikke se nogen boss. Jeg vidste ikke, hvilken vej vi skulle gå. Men lige pludselig der, så jeg den lige foran os. Det var en kæmpe slange. Bosshunter var ikke sikker på, hvor mange bosser der fandtes i den her verden. Men han sagde, at det ville nok være et sted mellem 8 og 10 bosser. Og det her var altså den første af dem. Jeg er ikke sikker på, hvordan man dræber en basilisk. Den kom i hvert fald tættere på, og vi begyndte at slå på den. Jeg kunne hurtigt se, at det her ikke ville blive en let kamp. Jeg var allerede nede på 2,5 hjerte, og den var lige i hælene på mig. Den angreb mig. Jeg ved ikke, om det var en god ting. Skal jeg overleve, eller skal Bosshunter overleve? Jeg tænker måske, det er bedst, at vi begge overlever. Så jeg løb alt, hvad jeg kunne, og da jeg vendte mig rundt, så var det i gang med at dræbe Bosshunteren. Jeg tænkte, det var meget godt, men Bosshunteren mistede så hurtigt liv, så jeg ville løbe ind for at beskytte ham. Men den slog så hårdt, at jeg igen blev nødt til at løbe. Det var sådan en frem og tilbage, hvor jeg bare blev nødt til at spise mad, hver gang jeg var sulten, for at regen så meget liv som muligt. Ifølge mine beregninger kunne jeg kun se én vej, det her kunne gå, og det var, at vi begge to døde. Så jeg tog beslutningen om at løbe alt, hvad jeg kunne væk, og regen så meget som muligt. Heldigvis blev den på en eller anden måde stuck i en sten, og vi kunne løbe væk og regen alt vores liv. Det her, tror jeg, var det eneste, vi kunne gøre for at vinde over den her boss. Jeg er klar over, at det er fejeknep, men man må gøre alt, hvad man kan, når man er lige ved at dø. Jeg kunne dog stadig ikke gå tæt på den, fordi den var åbenbart kun sur på mig. Men det var perfekt, fordi Boss Hunter gik amok på den. Mens jeg afledte dens opmærksomhed, blev han ved med at slå, og den havde nu så lidt liv, at vi kunne se sejren. Og der døde boss nummer 1 i den her verden. Vi fik en hel masse items, som jeg ikke vidste, hvad man kunne bruge til. Jeg prøvede alle mulige crafting-opskrifter, for jeg tænkte, der måtte være en, der virkede. Og der! Basilisk Leg Protection. Plus 15 armor. Det var altså kæmpestort. Og samtidig kunne vi også lave en chestplate. Dog var bukserne bedre. Så det var dem, vi tog. Og nu tror jeg ikke, der er nogen bosser, der kan dræbe mig. Det ville jeg dog ønske, jeg ikke havde sagt. For da jeg spurgte Boss Hunter, hvor vi nu skulle hen, sagde han, at den næste boss ikke var langt herfra. Den var nemlig også i det her Plains Biome. Og lige pludselig, mens vi bare gik derudad, så vi endnu en boss bar. Og den her gang var det Alpha Velaptor. Jeg blev lige pludselig meget bange, fordi med det samme kunne jeg også se den lige nede for den her bakke. Og den så meget stor ud. Og jeg var ikke sikker på, om jeg overhovedet ville gå hen til den. Men jeg havde sagt, at jeg ville hjælpe Boss Hunter, så der er ingen mulighed for at bakke ud nu. Og vi bevæger os stille og roligt tættere på den. Da jeg kom helt tæt på, troede jeg næsten, at den ikke var sur. Men så begyndte den at løbe efter os. Den var meget sur. Den slog mig en gang med halen, og jeg slog tilbage. Vi begyndte at slå virkelig meget på den. Og jeg kunne allerede mærke, at bukserne, vi havde fået på, de var så gode. De beskyttede os virkelig meget, og vi mistede meget langsommere liv. Og Boss Hunter og mig kunne bare stå og slå løs på den her. Og det virkede som en let kamp, men det havde jeg sagt for hurtigt. For lige pludselig begyndte bossen at skyde med gyldne projektiler. Og det begyndte stille og roligt at gøre ondt. Og jeg tænkte, at jeg sagtens ville kunne dræbe den her boss. Og jeg glemte lidt at kigge på mit liv. Og lige pludselig, uden jeg vidste af det, så havde jeg lige pludselig halv liv tilbage. Og jeg begyndte at løbe, for jeg tænkte, jeg skal ikke dø af den her. Men alt virkede som om, at vi havde styr på det her. Og bossen var lige ved at dø. Den skød sine sidste projektiler. Og så faldt den om, og den droppede en masse mærkelige items. Og jeg tænkte, der måtte være en crafting opskrift med det her også. Så jeg prøvede alt muligt, og den her gang tænkte jeg, jeg vil hellere have et våben. Mit våben var fint nok, men hvis vi skulle dræbe bosser, der blev stærkere og stærkere, blev vi nødt til at have et bedre våben. Og efter at have prøvet en hel masse kombinationer, fik vi endelig bid. Vi fik et spyd, men det så ud som om, at det manglede toppen. Og der var det. Velocity Longsword. Det var et svær og en opgradering. Nu tror jeg, at vi er blevet virkelig stærke. Og vi har endda også fået den boss, vi lige har dræbt, angreb. Men det var ved at blive nat. Og vi skulle ikke ud i de monstre, som allerede er spawnet nu. De skulle bare vide, at vi lige har dræbt deres konge.
Jeg vidste, at vi skulle ud af skoven for at komme videre, og det betød, at vi også skulle kæmpe mod de små snigskytter og spioner, der lurer over det hele ind i skoven. Men da jeg spurgte Boss Hunter, hvilken vej vi skulle for at komme ud af skoven, så jeg, at han var kommet i level 2 og havde fået en økse. Jeg vidste, at det havde noget med, at vi havde dræbt bosserne at gøre, og han blev meget stærkere, fordi han fandt glæde i, at bosserne nu var ved at dø. Men den glæde stoppede hurtigt, da han fortalte mig, at det næste sted var over ved vulkanen, også kaldet Asksletten. Han fortalte mig også, at det engang var dværge, der boede der og smedede deres våben i ilden af vulkanen til de stærkeste våben, der nogensinde var blevet lavet. Men at vulkanen, efter bosserne kom, gik i udbrud og dræbte næsten alle dværgene, og dermed også evnen og viden, som de havde til at lave de her stærke sværd. Der var dog tre overlevende dværge, som stadig kan huske opskriften, og som aldrig må gå glemt. Og som også har fortalt, at de snart må ud til vulkanen og begynde at brygge på deres opskrift, for ellers glemmer de den også for evigt. Og ligesom han var færdig med at snakke, kunne vi allerede begynde at se starten på Asksletten. De store træer havde aldrig før været set af folk, men var kommet til efter bosserne kom. Den styrke og aura, som de udgiver, må have været det, der har sået alle de kæmpe træer. Og jo tættere på vi kom, jo mere øde blev sletten. Til sidst var der slet ingen buske på træerne mere, og det hele var dødt. Og lige pludselig så jeg en lille fisk i vandet, som på ingen måde lignede en fisk. Den var sur, og da jeg kiggede mig rundt, så jeg, at der lige pludselig var spawnet mange dyr. Og nu vidste jeg, at vi var kommet ind i et land, der ikke ville være rare mod os. Og allerede der kom en kæmpe ulv efter os. Jeg startede med at være meget bange, men efter lidt så jeg, at Boss Hunters opgradering eller level up gjorde en kæmpe forskel. Jeg opdagede et hemmeligt angreb, som mit sværd havde, og det var at lægge pigge på jorden, som ville aktiveres, når monstre løb ind i dem. Og det var en perfekt plan, og jeg kunne foran mig se vulkanen, jeg vidste, havde en boss inde i sig, måske flere. Og jeg var rigtig bange. Og lige pludselig så jeg et ghast flyve op. Og jeg tænkte, hvordan spawner ghast i oververdenen? Men så huskede jeg, at det her det er ikke en normal verden. Den her verden er fyldt med bosser. Og sådan slutter første episode af Boss Hunter-serien. Hvis du vil se mere, så smid et like på videoen. Og så ser vi, hvordan det her ender.